Marie, jeg er psykomotorisk terapeut, og jeg arbejder med børn i børnehavealderen. Jeg hedder Katrine, jeg er uddannet psykomotorisk terapeut, og jeg er selvstændig og arbejder med behandling og terapi. Jeg hedder Christian, jeg er psykomotorisk terapeut, og jeg arbejder i socialpsykiatri. Jeg er Nina, jeg er psykomotorisk terapeut, og jeg er ansat som trivselskonsulent ved Aalborg Universitetshospital. Jeg hedder Diana, og jeg er psykomotorisk terapeut og arbejder på et bosted og et aktivitetscenter for folk med psykiske sygdomme. Jeg hedder Sigrid, jeg er psykomotorisk terapeut. Jeg er selvstændig behandler med speciale i stress og traume. Jeg hedder Pernille, jeg er psykomotorisk terapeut. Jeg arbejder på plejehjem. Jeg hedder Gertrud, jeg er psykomotorisk terapeut og kærespsykolog, og så arbejder jeg som konsulent inden for ledelsesudvikling. Jeg hedder Helle, jeg er psykomotorisk terapeut. Jeg arbejder som uddannelsesleder på psykomotorikuddannelsen i Randers. Jeg hedder Trine Andersen, jeg er uddannet psykomotorisk terapeut. Jeg arbejder på Danish Crown i Ringsted med behandling, medarbejdertrivsel og ergonomi. Jeg hedder Lotte, jeg er psykomotorisk terapeut, og jeg arbejder inden for specialområdet. Lige nu skriver jeg speciale i psykologi og sundhedsfremme. Jeg hedder Cecilie, jeg er psykomotorisk terapeut. Jeg tager en kandidat i pædagogisk psykologi, og jeg er ungerådgiver i Headspace. Hej, jeg hedder Lene Østergaard, jeg er psykomotorisk terapeut, og jeg arbejder med vedligeholdende træning for ældre på et aktivitetscenter. Jeg hedder Jane, jeg er psykomotorisk terapeut og selvstændig, og så arbejder jeg med psykomotorisk terapi og behandling. Jeg hedder Simone, jeg er psykomotorisk terapeut, og jeg er kontaktperson på et botilbud for mennesker med psykisk sygdom. Jeg hedder Michael, jeg er psykomotorisk terapeut og har en klinisk seksologisk efteruddannelse. Jeg har en klinik, hvor jeg arbejder med PTSD og traumer og med seksuelle problemstillinger. Jeg hedder Nana, jeg er psykomotorisk terapeut, og jeg læser en kandidat i psykologi og sundhedsfremme, og så er jeg selvstændig med fokus på stressrelaterede problematikker.